Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en beanboozle challenge igen. I går der lavede jeg 2 beanboozle challenge. En med min lillebror, som står lige der. Og så en med mig selv. Men den her gang har jeg Markus og Christoffer med. Så jeg lægger link nede i beskrivelsen til deres YouTube-kanal, så I også kan gå ind og se den. Så lad os komme i gang. Den hælder mest til ad. Okay. Det er enten bussemand eller saftig pære. Ja. Og hov. Hvor lige og henter noget. Er det det? Ej, hvor den lugter. Ej, det er glatte. Ja, men det er ikke så tit, man får saftig pære. Sådan der, så kommer jeg tilbage. Okay. Og taberen, de skal spise hundemad. Ja, de skal have sådan en lille hundegodbid. Ja, og den er sikkert så stor. 2, 1, nu. Saftig pære. Saftig pære er egentlig ikke så god. Det er den der budemand heller ikke. Stop, du er bare heldig. Okay. Nej, den er ikke så godt. Nyslået græs eller lime, ja. Det skulle da ikke noget. Ikke nu. 3, 2, 1, nu. Jeg fik lime. Lime. Det gjorde jeg også. Ja. Lime. Ja, lime, det smager godt. Den kan godt være lidt sur. Nej, den er ikke så god. Den er ikke så god, den er ikke rigtig god. Hvad fanden er dårligt? Ja, den blå. Okay, tandpasta, men der venter vi lige lidt. Tandpasta eller blåbær? Ja. Jeg spiser sgu da tit tandpasta. Jeg venter lige lidt. Okay. Børster til lidt. Men der skal ikke noget galt i blåbær eller tandpasta. Nej, jeg kan faktisk ikke lide blåbæren. 3, 2, 1, nu. Tandpasta. Tandpasta. Den er god. Yes, tandpasta. Så kan vi se, Okay. Ej, fuck dig. Nej, bræk eller fersken. Oh my god. Jeg fik fersken. Ej. Det smager bare ulækkert. Ja. Okay. Ej, heller. Jeg har kun fået gode til videre. Okay, er jeg klar? Ej, 3, 2, 1, nu. Fersken. Jeg har bare kun fået gode. Der står 2-2-0. Okay, Christoffer han fører. Den har vi. Ikke runde æg. Okay, ikke runde. Det er runde æg eller butterpopcorn. Okay, altså popcorn med smør eller runde æg. Okay, er I klar? 3, 2, 1, nu. Fuck, det var ulækker, mand. 2, 1, 2. Jeg kan faktisk ikke smage det. Nej. 3, 2, 1, 2. Det var fandme ulækkert, den rødne æg der. 3, 3, 1. Okay, jeg snurrer nu. Okay, den hælder, ja. Okay. Det er enten Tutti Frutti eller stinkende sukker. Stinky Starks. Okay, den er lidt rød. 3. Ej, jeg skal altid lige have noget drik. Den der rødne æg, hold kæft, den er ulækker, mand. Fuck, laver du, Max? Han sparker mig lige skridt. Ja, han sparkede også Mathias lidt skridt. Okay, 3, 2, 1, nu. Ja, Tutti Frutti. Fuck. Lækker. Tutti Frutti. Okay. Fuck, det smager ret meget publikum. Ja. Fucker hans saft deroppe. Jeg skal virkelig sige, at taberen skal spise det her. Det er fandme for ulækkert. Ej, jeg er bare helt oppe i, fordi så i stedet for, at det står og lugter, så suger vandet det. Hvad så, Max? Hvad så? Okay, er du klar? Og gæst nummer. Den er tæt på det der. Okay, det er enten kokos eller baby wipes. Det er sådan nogle klude til babyer. Ja, sådan nogle Max, gå! Nej, han er faktisk cute. Sådan nogle vaskeklude. Ja. 3, 2, 1.
Jeg fik kokos. Jeg fik baby wipe. Fuck, den er så klar. Ja, baby wipe. Jeg ved ikke engang, det smager sådan lort der. Det her, det smager ikke engang af kokos. Så er det baby wipe. Okay, nu er kun en tilbage, og det er hundemad. Der står 3-3-2. Hundemad eller chokoladepudding. Ja. Har jeg smagt hundemad? Nej. Hvad står den? Er det Okay, er I klar? Jeg er stadigvæk min. Max, vil du have hundemad i stedet for? Så er det bare chokoladepudding. Nej. 4-3-2. Hundemad. 4-3-2. Okay. Er I klar? 3, 2, Nej. 1. Nej, ikke nu. Ej, kom nu, Mikkel. Du er så langsom. Max, kan du ikke prøve at sætte dig ned? Er du færdig med at gå ind i mig? 3, 2, 1. Jeg fik bare chokoladepudding. Nam, nam. Christoffer vinder. Ej, fy for satan. Ej. chokoladepudding. Okay, så må I vælge en, jeg skal spise fra den der. Okay. Jeg glæder mig ikke! Og man skal spise den hele, man må ikke spytte den ud. Holy shit. Så vælger jeg 2. Hvis det bliver lege med sådan en nyslået græs. Kom nu. Vi har valgt blåbær eller... Vi har valgt. Vi kan ikke fylde mere. Jo, vi kan. Jo, det er kun fordi den... Vi ved ikke rigtig, hvornår den stoppede, så jeg tror, den stoppede efter vi har fået den der chokoladepudding der. Men vi fik chokoladepudding. Markus mig og han fik Mikkel. hundemad. Og Markus han tabte. Så han skal Nu lugter jeg bare hund. Markus han skal spise en her med rådne æg. Og så skal han have sådan en her. Blå. Okay, ved du hvad, du starter med den her. Og så får du den dårlige til sidst. Den skal da ikke være. Nej, men du får den dårlige til sidst. Blåbær. Blåbær smager dårligt. Ja, jeg kan heller ikke lide Hvad det. lugt? Det lugter fandme stadig af hundemad. Okay, og så er det den der. Det er rød. Nu skal han spise den med håber fandme, rødne jeg får æg eller butterpopcorn. Jeg kan så lige helt sige, butterpopcorn, det smager faktisk ikke godt, for den har jeg fået. Ej, fuck. Kom nu, Man Max. kan ikke lugte det. Det er det fede med dem, man kan ikke lugte, hvad det er, man får. Nej, du må ikke spytte den ud. Du må ikke spytte den ud, du skal spise den. Det skal du vel bare. Er det godt? Hvad så, Max? Har du fået lidt? Vil du have den her hundemad, Max? Jeg tror godt, du kan lide det. Til at vælge om, at vi skal være 2. Okay da. Så skal du have 2 nye, fordi du ikke spiste den. Jeg vælger. Okay. 2. Nej, 1. Fordi jeg har spist den ene jo. Og du skal spise den hele. Og så er det lige meget, om den er dårlig eller hvad. Du har bare taget rundt ikke igen, ikke?